Så vil jeg byde velkommen til Peter Götze, som vil snakke den næste time. Peter har været i brandpunktet de sidste halve år. Blandt andet lavede den kronik om 10 myter i politikken, som virkelig satte gang i debatten, kan man sige, og som jeg synes lidt urimeligt blev der fokuseret meget på en sidste sætning omkring, at hvis vi ikke kunne, på den måde vi håndterede psykofarmaka i dag, så var det bedre, hvis man ikke brugte det. Men på den måde kom debatten til at handle meget om den sætning, frem for virkelig alt det, der stod i kronikken, som ikke blev debatteret rigtig meget. Og jeg ved, det er noget af det, du blandt andet vil tale om i dag, så vi kan prøve at holde fokus på bolden, i stedet for at prøve at miskritisere manden. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så velkommen til dig, Peter. Tak. I 2009 var antipsykotika den mest solgte lægemiddelgruppe i USA. Antidepressiva lå på fjerdepladsen. Imellem de to var der lipidsænkende midler, statiner og midler mod for meget mavesyre. Man burde kunne sige sig selv, at der er noget galt, når antipsykotika, som er farlige lægemidler, som giver mange kedelige langtidsvirkninger, er den mest solgte lægemiddelgruppe i USA. Og det er også psykiatriske lægemidler, hvor firmaerne har begået de største forbrydelser i USA ved at markedsføre psykiatriske lægemidler ulovligt til diagnoser og patientkategorier, de slet ikke var godkendt til. For eksempel antipsykotika til ældre, som ikke var psykotiske, men som havde andre problemer, hvilket har slået temmelig mange af dem ihjel, fordi det er farlige lægemidler. Antipsykotika til børn, og det er sådan, at psykiater er den lægegruppe i USA, der modtager flest penge fra medicinalindustrien, og dem, der modtager allerflest penge, det er dem, der bruger flest antipsykotika til børn. Så der er desværre en sammenhæng, der ikke bare har kriminel karakter, men som er etisk dybt uforsvarligt. Det siger sig selv. Så det skal man også lige være klar over, når man diskuterer lægemiddelforbrug inden for psykiatrien. Og er psykiatere klar over disse ting? Ja, det er de faktisk. Der blev lavet en opinionsundersøgelse blandt 108 danske psykiatere, og 51% svarede, at de brugte for meget medicin i psykiatrien. Kun 4% svarede, at de brugte for lidt. Hvordan kan det så være, at når jeg er i medierne, i direkte fjernsyn eller radio med ledende psykiatere i Danmark, så taler de altid om, at der er også nogen, der er underdiagnostiseret og underbehandlet. Men langt det største problem i psykiatrien er jo overdiagnostisering og overbehandling. Så hvornår vågner vores ledere i psykiatrien op til dette faktum? Jeg skrev den kronik, fordi jeg havde fundet ud af, at ledende psykiatere benytter sig af en række myter, som der ikke bare ikke er belæg for, men som er direkte forkerte. Og det synes jeg, befolkningen skulle have at vide. Så skrev jeg jo også til sidst i kronikken, hvad jeg også skriver i min bog, der udkom sidste år, at vores befolkning ville være langt bedre stillet, hvis vi slet ikke havde psykiatriske lægemidler, fordi lægerne er ikke i stand til at håndtere dem. Men der stod både før og efter den sætning, at det jeg mente var, at vi skulle bruge disse præparater langt mindre, fortrinsvis i akutte situationer, og så skulle vi lægge en aftrapningsplan. Det er noget ganske andet end det, jeg blev kritiseret for i medierne, at jeg ville afskaffe psykiatriske lægemidler. Det har jeg da ved Gud aldrig nogensinde sagt, heller ikke i den pågældende kronik. Men nu fik ledende psykiatere et nemt angrebspunkt. Det er jo så dejligt, hvis man kan skyde budbringeren, og så tro, at så forsvinder problemet nok. Man kan jo også lukke øjnene for problemerne, og så tro, at så forsvinder de nok. Det synes jeg også, jeg ser lidt rigeligt meget af i psykiatrien. Ikke bare i Danmark, men også i udlandet. Og derfor var jeg med til at åbne i House of Lords, altså i Aarhuset for 14 dage siden, en ny organisation, der hedder Council for Evidence-Based Psychiatry.
Der er jo psykiatere i Danmark, der har prøvet at sige, at jeg ved ikke noget om psykiatri, for jeg er ikke psykiater. Men det mener man altså andre steder, at jeg gør. Jeg er også blevet medlem af det, der hedder Critical Psychiatry Network, som ellers kun er for psykiatere, så vidt jeg har forstået. Så der er dygtige psykiatere rundt omkring i verden, der godt er klar over, at deres fag er i dyb krise, og det er dem, vi skal arbejde sammen med. Og jeg ser ret negativt på det, fordi som sagt er det hele sovset ind i ulovlig markedsføring og en masse penge, der i mange tilfælde har karakter af korruption. Og myndighederne opfører sig heller ikke for pænt. For eksempel har man kun advaret imod, at antidepressiva kan give selvmord op til 18-årsalderen. Det har der aldrig nogensinde været belæg for. I FDA's store analyse, den amerikanske sundhedsstyrelses store analyse af 100.000 patienter, skrev de faktisk i deres interne rapport, at selvmordsadfærden var øget op til ca. 40-årsalderen. Da de så publicerede det, så blev det pludselig kun til 25-årsalderen. Det har jeg også lidt svært ved at forstå. Men der har aldrig været en grænse for, at når man havde fået kørekort, så var det ikke længere farligt at spise antidepressiver. Jeg ved ikke, hvor den kommer fra. Men befolkningen kan jo godt tolke sådan nogle budskaber lidt for bastant, sådan at så er det ikke farligt, når man er 20 år og tager et antidepressivt lægemiddel, og det ved I jo, det er. Og vi har den ulykkelige sag, hvor Danilo hængte sig i en kran i Frederikshavn. Han var kun 20 år og skulle aldrig have været i behandling med et antidepressivt lægemiddel. Her for nylig hævdede formanden for Dansk Psykiatrisk Selskab og et par andre, Lars Kessing og en til, at de der meninger, jeg havde om psykiatriske lægemidler og om antidepressive lægemidler, det ville føre til flere selvmord. Og nu skal jeg fortælle jer, hvad psykiaterne så bruger for argumenter. De siger så noget som, at ja, men selvmordene er jo faldet vældig meget i Danmark, samtidig med, at vi begyndte at bruge mange flere af de nyere antidepressiva. Det svarer jo lidt til at sige, at grunden til, at børnefødslerne faldt, dengang der blev færre storke i Danmark, det var fordi storkene kom med babyerne. Den slags undersøgelser er ikke det papir værd, de er skrevet på i reglen, og når de er lavet rigtig godt, så kan de ikke påvise nogen sammenhæng. Og i øvrigt så faldt selvmordsraten 10 år før man begyndte at bruge de nyere antidepressiver, så kunne det ikke være deres fortjeneste. Så der er ingen lødig forskning, der støtter det synspunkt, at når jeg kritiserer brugen af antidepressiva, så pådrager jeg mig flere selvmord. Det er bare ikke korrekt. Og det er sådan blandt børn og unge, at antidepressiva de fordobler selvmordsrisikoen og selvmord. Så har man også forsøgt at sige, men selvmordsadfærd er ikke det samme som selvmord. Det er kun selvmordsadfærd, der er øget. Det er noget vrøvl, ikke? Når der er flere, der prøver at tage livet af sig, er der også flere, det lykkes for. Hvor svært kan det være? Men i FDA's store analyse af 100.000 patienter var der forbløffende få selvmord. Det skyldes, at firmaerne har snydt med deres kliniske forsøg. De har tilbageholdt selvmordsforsøg og selvmord fra FDA's store analyse. Og det har jeg bevist i min bog, fordi jeg har mindre materialer af kliniske forsøg, hvor der var flere selvmord på de samme præparater, hvor FDA har mange flere patienter og siger, at der er færre selvmord. Det kan jo ikke lade sig gøre. Så det er bevist, at det er forkert. Og FDA vidste godt, at firmaerne snød dem, fordi både Eli Lilly, Pfizer og GlaxoSmithKline, de 3 store firmaer med antidepressive lægemidler, havde snydt tidligere. De havde for eksempel gjort det, at når man i kliniske afprøvninger holdt op efter 6-8 uger, hvis der så var et menneske, der tog livet af sig eller prøvede på det, 4 dage efter man var holdt op med et SSRI-præparat, så blev det selvmord pludselig kaldt et placebo-selvmord, altså den modsatte gruppe. Med den bevæggrund, at patienten fik jo ikke nogen behandling, så kunne det ikke være lægemidlets skyld. Og det er jo sådan, at hver gang man ændrer dosis på et antidepressivt lægemiddel, så stiger selvmordsrisikoen. Det vil sige både når man starter, når man ændrer dosis undervejs, og når man holder op. Så jeg vil betragte
disse krumspring som svindel. Så FDA, den amerikanske sundhedsstyrelse, vidste godt, at firmaerne havde snydt dem tidligere. Eli Lilly havde også undladt at oplyse om en lang række tilfælde af selvmord, som de havde i deres database over for den amerikanske sundhedsstyrelse. Alligevel, da Sundhedsstyrelsen så skal lave sin store analyse af de 100.000 patienter, der har deltaget i forsøg, så siger de til firmaerne, gå nu hjem og kig jeres fyldige rapporter igennem igen, og fortæl os, hvor meget selvmordsadfærd, selvmordsforsøg og selvmord I finder. Og bare roligt, vi skal nok lade være med at kontrollere, hvad I laver. Det svarer jo til at sige til en kriminel, gå nu tilbage til gerningsstedet og kig på, hvad du finder, og så kom tilbage til politichefen og sige, hvad du har fundet. Vi skal nok lade være med at stille ubehagelige spørgsmål. Det var det, FDA gjorde. De gjorde mange andre ting, der var dybt kritisable. De sagde til firmaerne, I skal ikke registrere noget som helst, der opstår senere end 1 døgn efter, man har afbrudt behandlingen i de randomiserede forsøg. Men man kan jo få disse forfærdelige abstinenssymptomer, når man pludselig holder op med at få et lægemiddel. Og vi ved, at disse abstinenssymptomer disponerer ikke bare til selvmord, men til mord. Antidepressiva har været involveret i ufattelig mange skoleskyderier i USA. Det dysser man ned. Det vil man helst ikke tale om. Der er mange ting, man helst ikke vil tale om. Så kan vi kigge på den modsatte ende af aldersspektret. Der er utrolig mange ældre, der får antidepressive lægemidler. Hvorfor det? Ja, blandt andet fordi, at i 1980, der indførte man en regel om, at hvis man havde mistet en ægtefælle, så måtte man gerne være ked af det i 1 år, før man kunne få stillet diagnosen depression. I næste udgave af den amerikanske diagnosemanual, DSM-4, så måtte man kun være ked af det i 2 måneder, så kunne man få stillet diagnosen depression. Og så kom den nyeste her, DSM-5, så må man kun være ked af det i 14 dage. Så kan man få stillet en diagnose, der hedder depression. Jeg skal ikke lægge skjul på, at det er en opgave for os alle sammen at være gift. Det med at være 2 mennesker sammen i flere årtier, det kræver noget. Det kræver et arbejde. Men at man skulle være så dårlig gift, at man efter 2 uger sagde, juhu, det var da rart at slippe af med harpen derhjemme. Det er nu alligevel for meget for mig. Og det er bare et eksempel på, hvordan måden at stille diagnoser på er blevet udvandet så kraftigt, at da jeg gik op på en berømmet amerikansk hjemmeside, hvor man brugte de der skemaer, som psykiaterne og lægerne, praktiserende læger også bruger, så prøvede vi 3 diagnoser. Jeg prøvede plus en journalist og 6 af mine succesrige forskere. Vi var 8 personer. Vi prøvede mani, depression og ADHD. Der var ingen af os, der slap for at få en diagnose. 7 ud af 8 af os fik en mani-diagnose, hvilket jeg tolkede som, at det er kun fordi vi er så succesrige og dynamiske og energiske, at nu har vi så mani. Så jeg kan heller ikke forstå, når jeg diskuterer med psykiaterne. Jeg har diskuteret med Lars Kessing i direkte udsendelse i Danmarks Radios fjernsyn, hvor Kessing sagde, at på spørgsmålet fra Claus Bundgaard Poulsen, at nu skal vi ikke diskutere i aften, om vi bruger for mange antidepressiva. Vi skal kun høre, hvad kan vi gøre for at nedbringe forbruget. Og da Lars Kessing fik ordet, sagde han alligevel, ja, men der var blevet mange flere deprimerede de sidste 50 år. Så han kom ikke rigtig ind på, hvordan man skulle reducere forbruget. Så var det min tur. Så siger jeg til Kessing, at man har jo sænket tærsklen de sidste 50 år for, hvad der er en depression. Så kan man jo umuligt udtale sig, om der er blevet flere med depression i dag, når der er andre kriterier for at stille diagnosen. Jeg er også biolog, og hvis jeg skulle sendes til Afrika og tælle, hvor mange elefanter der er i Kenya, så sænker jeg jo ikke kriterierne i flyveren for, hvad der er en elefant. Så meget, at jeg tæller alle knurrene med. Så vil der være rigtig mange elefanter i Kenya.
Og det er faktisk relevant for det, vi diskuterer, fordi de fleste, der bliver sat i behandling med antidepressive lægemidler, har ikke